Hej, jeg hedder Frederik. Jeg har en lille virksomhed, der hedder Snak, hvor vi laver samtalekort. Og sammen med Vejle Kommune og Nordea-fonden, der har vi lavet et lille sæt samtalekort, der hedder Livets Overgange. Det er nogle kort, man kan bruge til nemlig at få gang i nogle gode snakke. Det handler om livets overgange, om overgangen fra arbejdsliv til seniorliv, men det er også noget, man kan bruge på tværs af generationer, og man kan bruge det både privat og på arbejdspladsen. For det er egentlig tanken, at det hjælper med at få gang i samtaler på tværs, hvor man både bliver klogere på sig selv, men også lærer dem, man sidder sammen med, bedre at kende. Reglerne er ret simple. Man vælger en, som trækker et kort. Den person må så vælge et af de her 2 spørgsmål. Og kigge på det og sige, at jeg vil gerne spørge dig derovre, Jenny. Hvad gjorde du sidst, du gjorde noget godt for en anden person? Så får personen lov til at svare, og vi andre vi kan spørge ind, og det kan være, at man får lyst til at bidrage med noget, så kan man gøre det, når man kan mærke, at nu har personen ligesom talt ud. Det må gerne sådan smage lidt af en god, rigtig samtale. Og når personen så har svaret, jamen, så må den person, der svarede på spørgsmålet, trække det næste kort og se, jamen, nu kan der komme et nyt spørgsmål. Så her kigger jeg og tænker, jamen, fortæl om en episode fra dit arbejdsliv, hvor du følte dig anerkendt. Og nu kan det være, at det er mig, der bliver spurgt. Jeg svarer på spørgsmålet. Folk spørger lidt ind. Igen, det kan være, at de også kommer i tanke om noget. Og så trækker jeg det næste kort og stiller det næste spørgsmål. Så reglerne er egentlig ret simple. Træk et kort, vælg et spørgsmål, stil det til en af de andre deltagere og fortsæt derfra. God spillelyst.